Universet er fyldt med mørke og mysterier. Kun når universet en gang imellem vi bor. Fra Middelbo til Meteorbo. Viser sig for os, får vi en fornemmelse af, hvad det indeholder. Som vi gjorde for 17 år siden, da universet kom til Middel. Verdens kedeligste provinsby i udkanten af Danmark. Hvad er vigtigst her? Vær lidt normal nogle gange, altså. Hvordan gør du egentlig? Jeg vil gerne kigge på folk. Hvad vi er, eller hvad vi føler, vi er. Seriøst, Emma, kan du bare... Jo mere jeg kigger, jo mere jeg finder ud af, at alle har det lige så fucked up som jeg selv. Det er ikke var en meteor, der styrte ned dengang. Okay, hvad var det så? I alle hemmeligheder. Noget er virkelig mærkeligt her.